Action. Og god aften. Jeg ved ikke, simpelthen god aften på 1:30 om natten. Klokken er lidt over 1:30 om natten. Jeg vil se den der game video på 6,5 timer, den der Marathon Shock Simulator. Der lyder lyden altså desværre, så det lyder stort taler nede i landet af konservesdås. Det er simpelthen fordi, at lyden fra min laptop går op i mikrofonen. Jeg optager med en default mikrofon, som sidder et eller andet sted på skærmen, og der går altså lyden ind i. Det er ikke særlig godt. Jeg skal skaffe mig en mikrofon, men jeg ved ikke, jeg er hele tiden så træt af, at der ikke noget, der virker. Men det er monkotikken. Så det ved jeg ikke, hvad jeg skal gøre. Med det der game video, om jeg bare skal tage min stemme fra, og så bare optage video i god kvalitet. Og så bare lade være med at sige noget, og ellers så skal jeg bare så snakke, og så skal jeg bare, lyden lyder sygt mærkeligt på min truck video. Det er ikke til at holde ud at høre på et eller andet stor lastbilsmotor, der lyder som en eller anden dåse. Eko på. Yes, men jeg skal nok få til at virke en gang. Yes, nej, men man kan købe sådan en bordmikrofon til lidt under 1000 kroner. Det kan være, at det er sådan en, der hjælper. Det vil hjælpe meget at sætte sådan en på. Så kommer den væk fra lyden på min laptop. Så, yes. Jeg ved det ikke. Det kan også bare være, at jeg skulle købe sådan en mikrofon næste måned på min kassekredit. Men at den er altså næsten bund. Jeg skal altså også have for 1000 kroner mad. Jeg tror, det er vigtigt at få købt for 1000 kroner mad. Det er ikke kun mad, jeg skal have. Jeg skal også have en masse cola. Jeg skal have 15 colaer. Jeg løber faktisk tør for cola. Jeg har kun 3 colaer tilbage. Jeg har selvfølgelig en masse saftevand, så... Jeg har lige lagt en ekstra cola ind, det har jeg. Jeg har saftevand til resten af måneden, det har jeg. Lad os lave det sidste luksustorskron med remoulade på. Det er de her ciabatta-brød, som er udløbet i går. Men jeg bliver altså ved med at spise dem nu. Det er jo lang tid til, at jeg får penge igen. Fredag den 29. Der er så stadig, ja det er fredag i dag, der er en uge til. Så jeg spiser de her til mandag næste uge. Så det er tirsdag og sådan nogle ting. Mandag tirsdag stykker. Så må jeg smide ud. Yes. Nej, men det kunne jeg jo godt. Altså, hvis jeg havde en ordentlig gamercomputer med en mikrofon og et sted, jeg kunne sidde og en ordentlig stol, så kunne jeg jo godt sidde mange timer og lave gamevideo for alle mulige mærkelige spil. Så bliver det så bare en ordentlig kvalitet. Det bliver så 1080p. Og så med et eller andet lyd, der holder ud til at høre på. David, der er i hvert fald vant start. Men det der truck simulator video, jeg har optaget nu, det var så desværre i 720p. Jeg var ikke klar over, at standardindstillingen var 720p. I standardindstillingen, så kunne man gå ind i avanceret settings og sætte det helt op til... Jeg ved ikke, hvad det var. Det var 1080p, som jeg satte den på, så kunne man sætte til noget, der hedder 1400 og et eller andet p. Så til 2800 eller andet, som var 4K. Det er den der X-Split optager. Jeg har faktisk også købt licens til den nu. Den der X-Split Gamecast har jeg købt en licens til. Yes, ved du hvad, lad os bare tage torskoven på en af dem, så det ved jeg ikke, hvad sker med den anden der. Nej, lad os få lidt på begge to.
Det ved jeg ikke, hvad jeg har betalt for. Jeg har betalt $25 for 3 måneder, 225 kroner. Og så skal jeg fornyes automatisk. Jeg ved ikke, hvad jeg har betalt. Jeg har betalt for, hvis man streamer med den der XSplit Gamecast, så kommer der vist et vandmærk på, hvis det er sådan en gratis version. Ligesom hvis man bruger den der Fraps optager gratis. Så men jeg skal jo ikke streame, så jeg ved overhovedet nødvendigt, jeg har betalt. Jeg ved ikke, hvad jeg har betalt for. Den der XSplit Gamecast har måske virket fint. Selvom jeg skal jo ikke livestream med den der. Så det var måske lidt åndssvagt. Så men der, jeg ved ikke, om man får nogle ekstra funktioner på. Det tror jeg ikke engang, man gør. Og det virker som om, at det der XSplit Gamecast program, det er sådan et gratis program. Det eneste, man skal betale for, så er det, hvis man skal streame med det. Så kommer der et eller andet vandmærk på. Lidt over en stream et eller andet sted, ligesom det der pap. Man får taget væk, hvis man har abonnement, så sådan jeg forstår på det, og jeg også ikke, hvad man betaler for. Men det virker sådan meget ikke, jeg kan finde ud af at starte det. Oh yes. Nu må vi se. Men jeg skal så se bare købe en mikrofon til lidt under 1000, så tror jeg bare, man skal proppe mikrofonen ind, og så genkender den der XSplit, genkender den mikrofon selv. Så skal man selvfølgelig ind og vælge, i stedet for en default mikrofon, så skal man ind og vælge til den der. Jeg havde kigget på en Asus ROG mikrofon til cirka 900 til streaming. De har også en anden en til 1300-1400. Sådan en bordmikrofon. Der er lavet til streaming. Det må altså, det er sådan noget, må kunne virke. Det fylder altså heller ikke sådan meget. Det kan altså ligge af. Det er sådan en lille bordmikrofon. Man stiller på bord foran. Den kan man altså proppe ned i en rygsæk. Ja, så skal jeg op, så set bare have et webkamera. Yes, jeg har et godt webkamera, man kan klistre på her. Det kan jeg få for under 1000 kroner. Jeg tror, jeg kan få langt billigere. Jeg tror, jeg kan få sådan et Logitech webkamera til 300-400 kroner, som optager langt bedre kvalitet end det der webkamera, der sidder på den her. Jeg synes bare, det kan optage 720p, er det vel godt nok. Yes, jeg prøver så ikke det super dyreste Logitech webkamera. Jeg skal ikke livestream. Så det er jo sådan set bare 2.000 kroner, jeg skal bruge. 1.000 kroner til mikrofonen eller lidt over, så 700-800 til webkamera. Nej, jeg tror, man får ganske udmærket webkamera for under 500 kroner eller Logitech. Men jeg køber ikke med nu. Og heller ikke på kredit. Der skal være et på 1000 kroner tilbage på min kassekredit. Og hvis der sker et eller andet, jeg får en ekstra regning på 1000 kroner siddet eller sådan. Rigtig mange gode og spændende spil. Der kommer jo sygt mange spil. Og computerspil i dag er jo noget helt andet noget, end det var for 10-20 år siden. Det er jo sådan nogle kæmpe produktioner med kæmpe hold. Kæmpe gruppe mennesker, der laver. Nogle af dem er, så er det også nogle. Nogle spil bliver lavet af få personer.
Nej, der er nogle spil, de bliver lavet af sådan et firma med, jeg koster der ikke 100 millioner kroner at udvikle. Det er jo en kæmpe forretning med computerspil over hele verden her. Nej, der kommer sådan en Microsoft Flight Simulator 2020. Kommer i slutningen af året. Det er første udgivelse for en ny Microsoft Flight Simulator. Jeg ved ikke hvor mange år, 15 år eller sådan noget. Siden en, der hedder Microsoft FXX, som kom helt tilbage, jeg ved ikke, 2-3 stykker eller sådan noget. Men der er så noget, de syg, der er så noget flight simulator i år 2020 nu, der er så noget andet noget, end da jeg sad 15 år siden. Der er noget computer, der er meget kraftig, og senere er jeg blevet meget flottere, nogle af dem. Men det brugte jeg jo flere tusind kroner, tusind timer på for 15 år siden, sådan. Og rigtig 10.000 vis af kroner brugte jeg på scenery og sådan. Nej, ikke 10.000 vis af kroner, men jeg har brugt langt over 10.000. Har jeg brugt til at købe lufthavn og scenery. Sådan en stor lufthavn. Det kan koste 200-300 kroner, som Berlin eller København, Kastrup eller London Heathrow eller sådan noget. Eller New York Kennedy, det koster altså 300 kroner stykket. Og der findes jo altså mange hundrede kæmpe lufthavne. Der kommer 37.000 lufthavne i den der Microsoft Flight Simulator 2020. Så jeg tænkte på at kunne lave en video for hver eneste lufthavn. Der er 37.000 videoer. Nej, jeg kunne have sådan en lille, jeg plejer at bruge sådan en lille ultralightfly, når jeg undersøger lufthavn, så bruger jeg sådan en lille ultralightfly. Man lige kan lette op og så lige flyve rundt og det er sådan en dragfly, der er ikke noget cockpit, der kan man sidde med den der pow-knap på joysticket. Når man kigger i cockpit view, der er ikke noget cockpit, så kan man sidde og kigge og sådan rundt til højre og venstre med pow-knappen. Det er meget handy, når man flyver heller ikke så hurtigt, sådan en ultralight, det er sådan en åben ultralight, det er en trike, hedder det vist. Sådan en åben ultralight trike, eller kan også bare være en ultralight med døren. Der er også nogen, der har åbent vinduer og døre, så jeg tænker, der er mange forskellige. Så. Yes, nu skal vi stoppe. Men giv jer en rigtig god fredag, en god weekend, men jeg laver selvfølgelig en video i morgen. Og så god fredag med klokken, altså 10:02 om natten. Det smager fint det her nu, jeg spiser videre. Jeg skal have en god nat. Jeg skal koffe.